Hej alle sammen, så er 6 gået i gang, og her vil jeg fortælle lidt om dyrevelfærd og hvordan dyrene de havde dernede. Vi så her mange herreløse hunde og katte. Nogle af dem de havde selvfølgelig også familier. Men det sted vi var inde og spise, det der toast, der gav de noget af deres mad til en kat, som jeg tror, at der boede inde det sted. Men dengang, at vi sad og spiste derinde, der kom der sådan en hund gående forbi. Dens ører, den havde faktisk ingen ører. Det var, altså, de var blevet bidt af, og jeg begyndte bare næsten at hyle over det, for jeg synes, det er så synd. Og den ville jeg bare næsten gerne tage med hjem til Danmark. Men hvis jeg begyndte at røre for meget ved den, så begyndte den hund at bare løbe sin vej. Den kunne slet ikke lide, at man kom så tæt på den. Og så vi andre hunde op i landsbyen. Vi så ikke sådan rigtig sådan opad ved vores hotel. Det var kun nogle få katte, og så 2 hunde. Men altså, jeg har bare rigtig meget ondt af dyrene dernede, og jeg begyndte bare hele tiden gerne at give dem mad og vand, og så ville jeg knap nok ikke engang selv drikke det vand, fordi at jeg bare gerne ville give dyrene. Der var også en hund, den havde næsten ingen vand fået, så jeg gav den så en ordentlig gang vand her, og det drak den bare, og så den stod bare næsten og bare hoppede op af mig, fordi bare for og så få noget mere. Det er virkelig godt nok synd for dem. Så mange af dem stod også kælet med og sådan noget, og Kasper han sagde bare, at vi er nødt til at gå nu, fordi at nogle af dem, de kan jo godt holde til noget, men andre dyr, de er virkelig også syge dernede. Men altså, Kasper han sagde, at det her, det er jo ikke en ferie, at vi skal ned og så få dyrene hjem til Danmark, men jeg blev bare rigtig ked af det hver gang, når jeg så en dyr, der bare gik rundt. Men mange af dem dernede, de var så faktisk også rigtig gode mod dyrene. At nogle af dem, de har stillet mad og vand ud til dem, altså tørfoder. Så der blev jeg virkelig godt nok glad, fordi at det er godt nok noget, altså der virkelig varmer mig. Og der var også nogle hunde, der faktisk også havde nogle rigtige familier, fordi der hvor at jeg købte den her ring, der var jeg ved at træde på sådan en lille hund, at som der ikke var meget mere større end Smilla. Jeg tror faktisk, at der var nogenlunde på størrelse. Og den var faktisk bare ved at træde på, fordi der gik jo bare løs. Lige pludselig, så lagde der bare en hund foran mig. Og den lavede bare som om, at som den hund bare var død. Så jeg tog bare mit vand frem og ville til at give den vand. Og så kunne jeg så se ham ejeren, der stod, at no. Og så pegede han på han, og så tænkte jeg, okay, det er sgu da godt. Den her hund, den var lavet en ejer. Men at så kom så hundefaren, den kom hen til mig også, og gerne ville snakke, og den der lille hundevalp, jamen jeg stod bare og holdt den hele tiden, og nyssede den og sådan nogle ting, fordi jeg kan slet ikke stå for sådan nogle dyr. Og så hver gang, når jeg så nogle hunde, jamen der begyndte jeg bare næsten at hyle om dem, fordi jeg synes, det er så synd, de bare går rundt og ikke rigtig får noget kærlighed. Men Kasper sagde, jamen der er jo mange hernede, jamen de snakker jo til dyrene, og mange af dem giver dem jo også mad og vand, altså. Men så er der selvfølgelig også nogen, der slet ikke giver dem mad og vand, altså der bare går ind og sparker dem væk, hvis de kommer for tæt på. Og det blev jeg også ufattelig ked af, men det har jeg heldigvis ikke oplevet dernede, for så vil jeg virkelig godt nok blive sur. Og så så vi også
sådan nogle katte dernede. Mange af dem, de var godt nok rigtig meget magre. Og det var hundene så også. Og det var også derfor, at jeg gik direkte op og købte sådan noget mad til dem. Fordi at de skulle simpelthen bare have mad. Men de katte på hotellet, de var eddermame godt nok irriterende. Men det er jo selvfølgelig ikke kattenes skyld. Men gæsterne, de sad simpelthen og fodrede dem ved bordet og sådan noget. Og tjenerne, de sagde bare, no. Altså, og det synes jeg også, at altså kan man give dem bagefter, eller gå ned i buskene, eller et eller andet ting. Ikke sidde og smide det på gulv, altså tjenerne, de skal tage hen og vaske gulvet hele tiden, fordi at gulvet skulle også være pænt dernede jo. Og jeg fik faktisk også skæld ud dernede, fordi at jeg sad og snakkede til dem og sådan nogle ting. Jeg gav dem ingenting, men når jeg ser dyr, altså vil jeg bare skynde mig hen og simpelthen bare røre ved dem. Men altså, sådan er det jo bare. Så jeg håber, at når jeg kommer derned igen, at de dyr jeg så, at de har fået det bedre, og at mange andre de også giver dem mad og vand, fordi jeg synes godt nok det er sundt for dem. Fordi mange af dem, jamen de gik jo bare rundt og kiggede rundt og prøvede at spise det der lag på gaden og sådan nogle ting, og jeg synes bare det er så sørgeligt at se, så det var også derfor, at jeg brugte mange penge dernede faktisk på at give dem der mad og vand faktisk, for også at sige, at se her, der er faktisk nogen, der gerne vil give dem noget. Så det var lige lidt om dyrene dernede, om dem, der ikke havde det helt så godt, fordi der var jo også en gat på hotellet, den havde rigtig meget øjenbetændelse, og den ville jeg også prøve at tage op, men kattene, de bliver bare sure dernede, de vil slet ikke have, at man rører dem så meget, fordi at så får man bare en lap ud. Det er kun hvis du har mad, så vil de gerne snakke. Men sådan er det jo. Ja. I må have det rigtig godt. Hej hej alle sammen.